Altså, jeg tror egentlig, at det, som forstanden kom til mig, da jeg ligesom tænkte, okay, jeg skal overflytte den her udstilling fra Moderne Museet og så til Charlottenborg, det var at gå med titlen, strippe alting ned og ligesom også lade det ture og stole på den der tomhed i virkeligheden, altså at lade det virkelig bare ligge. Og så må man ligesom gå ind i den vibration, der måske er tilbage, og stole på den bevægelse, der trods alt stadig findes i rummet, selvom at det her det jo på en eller anden måde er en figur, der normalt er i en anden form for rotation. Da det her vindmøllebillede det blev ved med at vende tilbage til mig, så var jeg faktisk i starten sådan, det kan jeg ikke arbejde med. Altså, hvordan kan jeg tage? Der er så meget andet problematisk i verden. Hvorfor lige tage en vindmølle, som også trods alt har mange sådan, spændende dimensioner og har været sådan visionært instrument? Men jeg oplever også, at det også er blevet sådan, måske især i en dansk kontekst, altså blevet sådan et nationalsymbol, som også lige har behov for at lige kigge på sig selv. Altså fordi der igen er sådan en dimension, som for eksempel de her restprodukter, som bare ikke er bygget ind i den der bæredygtighed. Så sådan hele tanken med sådan sustainability, den ligesom har alligevel også nogle vage punkter. Jeg har været meget optaget af en figur, som findes ja, både i fysik, men også i spiritualitet, som er det her sådan excited states. Altså de her sådan opløftede, forhøjede stadier af energi, som man ikke kan ligesom holde fast på, men som ligesom hele tiden vil falde ned til en eller anden form for ground state. Og det, som jeg synes har været interessant, det er, at man ligesom på en eller anden måde kobler den her sådan excited state, eller de her ophøjede energiniveauer, dem kobler man også til en form for uendelighed. Og det er måske der, at videnskaben så også kobler sig op på sådan en mere sådan spirituel dimension. Altså jeg tror på, at man kan mærke, at objekter har været sådan lavet på en eller anden måde. Altså det oplever jeg i hvert fald selv. Også den seksuelle energi, den er bare sådan ret heftig at arbejde med på en eller anden måde. Så glider den altså også ind i sproget, selv i fysikken, men også i de mere sådan rene spirituelle retninger. Og det er det, som jeg har været interesseret i. Hvis man tænker fysikkens verden, så synes jeg, det er så spændende at tænke, at tomrummet er aldrig tomt. Det er måske det mest sådan potente, mest ladet. Det er jo en påstand, ikke? Det er jo en påstand, at der er masser herinde, og at det meste faktisk er det, der ikke er. Men det tror jeg faktisk er en pointe for mig. Ikonerne valgte at være med. Det var sådan set ikke så meget et valg for mig. Og det, at de så ligesom er døbt icons, det er jo også sådan, igen sådan et spil på sådan helt den der, ja, en portal igennem det kødelige på en eller anden måde. Det morfer nogle ting sammen, som ellers normalt ikke har lyst til at være i samme frame. Men i virkeligheden, så tror jeg, at den der oblique fork, som jo er en slags, ja, jeg ved ikke, jeg kalder den bare en aluminiums ting. Den er fløjet ud af det store glas for mig. Altså den er ligesom, den hænger helt sammen med Bear Excitation, altså den anden store skulptur med de her prayer wheels. At da jeg så det, så jeg det som et kryds, men jeg så det jo også som et kors. Altså det ligner ret meget et kors. Og det er jo altså, det er jo igen også en super ladet figur, som jeg også finder meget problematisk og fascinerende og alt muligt. Filmen er en blanding af 3D-animation, hvor at faktisk er gået ind og brugt en funktion, som handler om, at man ligesom beklæder noget med partikler. Og den første lange sekvens er egentlig en sådan abstraktion, altså hvor man hører det her gentrægende mantra har har har, som er et sådan tantrisk kundalini mantra, som man vil bruge til at ligesom også komme i et andet energiniveau. Og så er der ligesom en tekstdel, som så glider over i et univers, som er både filmet og noget af det 3D, som er endnu mere på en måde et ikke-billede. Det er sådan embossed, så det vil sige, det er jo bare sådan ligesom, det virker næsten som sådan et landskab, der er tilbage. Men det er faktisk, altså hvis man ser efter, så er det sådan kropsdele, og altså der er et eksperiment, der ligesom ligger under den overflade. Så var det sådan lidt vigtigt for mig på en eller anden måde at inkludere altså hele den her sådan bygning og alle de muligheder, der var. Men det var også sådan, at jeg tænkte, det var noget spændende ved at ligesom fjerne alt, men alligevel have et rum, hvor der ikke er sådan adgang andet end
de her to gange i løbet af udstillingsperioden. Til gengæld så har man sådan to slis, to åbninger, så man kan kigge ind. Gennem de her slisser, der er der ligesom en helt sådan ned på jorden skulptur, kan man vel kalde den, men som også er iklædt i sådan noget fluorescerende stof, som faktisk laver sådan noget, man vil kalde det sådan en de-excitement. Fra at have været meget ophøjet, nedfalder den. Og det er måske også en figur, altså det der med at ligesom være i et spænd mellem det her sådan ophøjet og sådan en udmattelse. Altså der er sådan en eller anden, at de to ting måske også har en eller anden relation.